der har jo været en holdning til, at når vi skal have folk til at interessere os, eller sig for et brand, eller en virksomhed, en butik, så handler det jo meget om marketing, men sådan er det faktisk ikke. Altså den største driver, det er faktisk den personlige, eller den digitale anbefaling. Og så kommer også noget med, hvor let er det egentlig at få information. Og så den sidste ting, der påvirker, det er så din egen erfaring i sådan nogle situationer. Så marketing er faktisk ikke den mest afgørende faktor. Det er faktisk den personlige anbefaling, eller den digitale anbefaling. Ja, og det som vi snakker om her, det er vel det der triggeren, altså i modellen. Altså det er der, hvor behovet starter, der hvor erkendelsen af, at der er et eller andet, jeg gerne vil forbedre i mit liv, det starter oftest ved en eller anden form for personlig anbefaling. En eller anden form for, at der er nogen, der har gjort noget. Ja, eller altså du taler med din nabo, eller en bekendt, eller en anden, en kollega, og så får du en eller anden indsigt, og så bliver du inspireret til at gøre det. Det kan også være, at du bare sådan mere eller mindre tænker, at det kunne egentlig være rart at have en ny bil, få en ny bil. Hvad er der egentlig af muligheder? Du har lige set, at en af naboerne har fået en ny Polestar. Så går du måske ind og tænker, okay, og så finder du ud af, det er faktisk en rimelig fed bil, og du kan faktisk lease den til en relativt fornuftig pris. Okay, det er jo måske noget. Og der kan man sige, der har du ikke lavet en kæmpemæssig research eller noget. Der er det meget sådan drevet af situationen og lige nu. Og så kan der være situationer, hvor du har et eller andet produkt, som går i stykker, så skal du have som savklingen fra før, ikke? Jamen så bliver du nødt til at skal den erstatte hurtigt, ikke? Så der kan være mange veje ind i modellen. Så nogle gange så er det også, at du i princippet ikke laver en kæmpe research, men du bare genbestiller, fordi at du er tilfreds med det produkt, du ved, det virker. Og så er det egentlig noget, der tager relativt få sekunder og nogle få klik, så har du ordnet det. Så det er meget forskelligt fra individ til individ, ja.